Velkommen til den her video om redoxreaktioner, som er den første i rækken på kemi B-niveau-serien her. I den her video skal vi snakke om oxidationstal, og vi skal lære at angive forskellige atomers oxidationstal, både i simple og i sammensatte forbindelser. Hvis man ikke før har set mine videoer i C-niveau-rækken, der handler om redoxkemi, så kan man lige se dem heroppe. Der bliver man introduceret til, hvad redoxreaktioner er, og hvad oxidationer og reduktioner er. Hvis man allerede ved det, så ved man allerede, at redoxreaktioner handler om at flytte elektroner mellem forskellige forbindelser og atomer. Og når vi gør det med, man kan sige, simple metalioner, som jeg har set på før, der er det ret nemt at holde styr på, hvor mange elektroner, der bliver flyttet, for det kan man jo bare se på de her metalioners ladning. Eksempelvis kunne man se på reduktionen af bly 2 til bly 0. Der skal man optage to elektroner for, at det kan lade sig gøre. Og hvis man laver en oxidation af aluminium til aluminium 3 ioner, så kan man se, så smider man 3 elektroner. Det er forholdsvis nemt at holde styr på, og både bly 2 og bly 0 og aluminium 0 og aluminium 3, det er altså nogle ioner og forbindelser, der findes ud i virkeligheden. Så det her kunne man opskrive og lave en redoxreaktion på, og på den måde nemt holde styr på, hvor mange elektroner forbruger man, og hvor mange elektroner optager man. Men det er ikke kun metaller og så nogle simple metalioner, som kan lave redoxreaktioner. Ikke-metaller kan også, og ikke-metaller, der ligger inde i molekyleforbindelser, kan også. De er som bekendt ikke lavet, det er ikke ioner. Men hvis vi skal holde styr på, hvor mange elektroner, der befinder sig i de her forskellige forbindelser rundt om de her forskellige atomer, så har vi behov for at gøre det på en eller anden måde, og det er til det formål, vi laver det redskab, der hedder oxidationstal. Så et oxidationstal er sådan set bare en slags pseudoladning for et bestemt atom. Ikke en virkelig ladning, men en, der hjælper os med at holde styr på, at hvis vi nu tænkte på alle de her atomer som ioner, hvilken ladning vil de så være i sig her? Og det er det, vi bruger oxidationstallet til, altså holde styr på elektronerne. Så det er for at gøre det hele nemmere, når vi skal afstemme redoxreaktionerne. Og lige præcis for ikke sådan at blande oxidationstal sammen med ladninger, så er det også ret vigtigt, at når man skriver oxidationstal, så gør man det altså med romertal, mens man skriver ladninger med normale tal. Så hvordan gør man så? Jo, man kan sige, at det nemmeste at kigge på først, det er, hvis man har nogle simple ioner. Fordi hvis man har simple ioner, eller hvis man har sådan en forbindelse generelt, så gælder det altid, at oxidationstallet i en forbindelse skal altid gå op med det som den samlede ladning for det molekyle eller atom eller ion, man ser på har. Så det vil sige, har man nogle simple ioner, f.eks. jern 3 eller natrium 1 eller oxygen minus 2, så kan man sige, at deres oxidationstal bliver fuldstændig det samme som deres ladning. Så en jern 3 ion har et oxidationstal på 3, og natrium ionen plus 1 har et oxidationstal på plus 1, og en oxid på, med en ladning på minus 2 har altså et oxidationstal på minus 2. Så det er forholdsvis nemt. Det er sådan set også det, vi egentlig har regnet med indtil videre. Derudover har vi også allerede kigget på, hvis man har uladede forbindelser af enkelt grundstofatomer, så er oxidationstallet her altid 0. Altså med andre ord har man for eksempel sammensat nogle forbindelser på en eller anden måde, sådan at deres samlede ladning er 0, så er hver enkelt atom og grundstof inde i den her forbindelse, den er også 0. Så i dibrom, der er begge bromatomer altså med et oxidationstal på 0, og i oktasvovl, der er de alle sammen, alle svovlatomerne her har et oxidationstal på 0, og hvis man også bare har en metal, som ligger for eksempel som jern her, jern 0, så er oxidationstallet her også bare 0. Så det er forholdsvis simpelt. Der hvor vi så begynder med noget nyt, det er, at det bliver utrolig vigtigt for os, når vi skal afgøre, hvad oxidationstal er i andre atomer, at have styr på særligt oxygen og hydrogen, for de optræder så mange steder. Generelt kan man sige, at hydrogen har et oxidationstal på plus 1, når det er bundet sammen med til noget, der er mere elektronegativt end atomet selv er. Og det er det næsten altid. Så hydrogen er næsten altid plus 1. Oxygen har nærmest altid et oxidationstal på minus 2, og det har det altså, når det er bundet sammen til noget, der er mindre elektronegativt end selve oxygen. Og det er det også næsten altid. Så hovedreglen her er sådan set, at hydrogen næsten altid er plus 1, og oxygen næsten altid er minus 1. Medmindre altså, at de er, hvis hydrogen er bundet til noget mere elektronegativt, eller hvis oxygen er bundet til noget mindre elektronegativt. Så et eksempel på det, det kunne være for eksempel i vand. Der opfylder vi de her hovedregler, og der kan man se, at de bindinger, vi har her, der gælder det, at oxygen er bundet til noget mindre elektronegativt, hydrogen er bundet til noget mere elektronegativt, så derfor kan vi altså se her, at oxygen har en oxidationstal på minus 2, og hydrogen har et på plus 1. Så det er sådan et standard eksempel.
Bare lige for at vise nogle undtagelser fra reglerne. Der er den mest typiske undtagelse for oxygen, det er, hvis man har hydrogenperoxid, som altså er sådan en H2O2-forbindelse. For her har oxygen nemlig kun et oxidationstal på minus 1. Og det kan sådan set forklares, hvis man kigger på hydrogenperoxid-molekylet. Der kan man se, at begge de her oxygenatomer er jo bundet til et hydrogen, hvor de altså er mere elektronegative. Så på den måde, der kan man sige, der bliver de minus 1, og hydrogen bliver plus 1. Men så har de også en forbindelse mellem sig, hvor de er bundet til noget, der er præcis lige så elektronegativt, som de jo selv er. Det er jo en diatomar binding her. Så det vil sige, at i den her binding, der kan de altså ikke aflevere eller optage nogle elektroner. Så derfor der er den oxygen minus 1 i hydrogenperoxid. På hydrogen, der kan man sige, at nogle forbindelser, hvor hydrogen indgår som en med et oxidation på minus 1, det er som sagt her, hvor det er bundet til noget, der er mindre elektronegativt, end det selv er. Så det kunne være for eksempel alkalimetallerne, der laver man sådan nogle hydrider her. Men de er meget sjældne, og vi optræder ikke særlig meget. Så det her det er altså bare undtagelserne. Det her op er langt hovedreglen. Godt, så det vil sige, nu har vi styr på de simple ioner, vi har styr på oxygen og hydrogen, og det betyder sådan set, at vi kan gå i gang med at kigge på de store forbindelser, og hvad der sker med atomerne inden de her store forbindelser. Og som udgangspunkt, der bruger man bare det, vi har lært indtil videre om oxygen og hydrogen, om simple ioner, og så det faktum, at summen af atomernes oxidationstal skal altid give det samme som det samlede ladning på den forbindelse, man kigger på. Så vi kigger på nogle eksempler. Så lad os tage her. Dinitrogen tetraoxid for eksempel. Der kan vi se, at vi har noget oxygen, og vi ved, at oxygen har et oxidationstal på minus 2, så det kan vi skrive op over det. Og så kan vi egentlig sådan begynde at løse den ligning, der, som vi skriver op her, for at finde ud af, hvorfor en oxidationstal må nitrogen have her. Så vi kan se, at ladningen på dinitrogen tetraoxid den er 0. Derfor har jeg også skrevet 0 herover, fordi når man tog alle oxidationstallene i forbindelsen her og lagde sammen, så skulle de som sagt give ladningen, som jo her var 0. Vi kan se, at der er to nitrogener i hver, så det vil sige, at vi skal bedømme 2x, altså hvad hver af de her nitrogener er. Og vi har allerede 4 oxygener inde i den her forbindelse, hver med et oxidationstal på minus 2. Så det vil sige, at vi kan altså allerede opskrive, at rent oxidationstalmæssigt, der kommer de til at bidrage med minus 8 i alt. For så at finde ud af, hvad de her nitrogener hver i sig er, der kan vi omskrive ligningen her, og i 8-tallet over her, dividere de to herover og finde ud af, at oxidationstallet for nitrogen i den her forbindelse, det må altså være plus 4 med romertal. Vi prøver lige en til. Her har vi nitrat, som jo er en ionforbindelse, en sammensat ion, så vi kan se, at det altså har en ladning samlet set på minus 1. Vi kan gøre det samme med oxygen igen. Den opfører sig som normalt og har et oxidationstal på minus 2. Så kan vi opskrive den her ligning for, hvad nitrogens oxidationstal skal være. Her har vi kun et nitrogen i forbindelsen. Vi har 3 oxygener, der alle sammen har minus 2 som oxidationstal. Og så kan vi se, at den samlede ladning på det her, den her molekyle på den her sammensatte ion, den er minus 1. Så regner vi ud ligesom før, så kan vi se, at oxygen i alt bidrager med minus 6. Det vil vi så gerne have rykket over på den anden side, så det vil sige, at vi lægger 6 til, og vi finder ud af, at x, som jo altså var oxidationstallet for nitrogen her, det må så være 5. Så det kan man se her er også, at et atom som for eksempel nitrogen kan også sagtens have forskellige oxidationstal. Det er sådan set det, der er hele pointen med at kunne lave redoxkemi, nemlig at de her forskellige grundstoffer, som ikke bare er ioner, de også kan skifte mellem, hvor mange elektroner de har liggende rundt om sig. Så det her det er altså princippet for, hvordan man finder oxidationstal til forbindelser. I den næste video, der vil man kunne se, hvordan man så afstemmer redoxreaktioner. Og der bruger man altså som sagt det her med, at man kan finde ud af at tilegne oxidationstallene til de forskellige forbindelser. Hvis man har lyst til at se nogle flere opgaver, nogle quizzes, og prøve at selv finde nogle oxidationstal, så kan man gå ind og gøre det inde på gymnasiemeet.com.